nu. Godmorgen, Mathias. Godmorgen. Hvad er det for? Til morgenmad er det 6 hele æg og en te med noget citron i, og det er egentlig bare til min hals. Hvis I har fulgt med på Snapchat i går aftes, eller i forgår aftes i forhold til den her video, så har jeg nok hørt, at jeg har haft tørhoste siden sidste onsdag, hvilket er derfor, der ikke er kommet nogen video ud, fordi jeg har ikke haft noget træning at filme, og jeg har bare haft det dårligt, så det der med at redigere video har ikke været en main priority, sådan top prioritet på nogen måde, så jeg vil egentlig bare være rask i stedet for. For sidst jeg havde det i 3 måneder, og det var helt forfærdeligt. Guten Tag alle sammen. Jeg er lige kommet hjem fra skole. Jeg er ikke færdig nu, det er bare pause lige nu. Og jeg var en idiot nok til at glemme at oplade batteriet til det her kamera, så blev jeg ved at dø. Så jeg kan ikke filme så meget i pausen, men jeg skal bare lige hjem og spise noget mad. Det bliver enten en halv lasagne, vi har i køleskabet, ellers det bliver en normal shake. Men jeg tror ikke, vi har noget mælk eller noget, så det bliver nok lasagne. Forhåbentlig får jeg købt noget mælk senere, eller noget kakao, som jeg kan bruge til den. Så når jeg kommer hjem efter skole, skynder jeg måske lige ned, køber noget mælk, drikker en shake, inden jeg tager på arbejde, ellers jeg finder på et eller andet. Jeg skal i hvert fald have den ned, så jeg kan få alle mine kalorier i dag, for det er meget svært for mig nogle gange, når jeg ikke får de der 800 kalorier midt på dagen, at så nå at indhente dem senere på dagen. Så er jeg lige kommet hjem fra skole. Jeg er rigtig træt, og klokken den er 25. Jeg står lige og laver noget toast hurtigt, som jeg vil spise til frokost. Jeg har lige fået en mikroovn her, så det er sådan lidt, det er lidt besværligt at lave de normale ting som toast for eksempel, så dem skal jeg lige have fået lavet og spist. Og så tror jeg, at jeg tager på arbejde igen. Jeg kommer lidt for sent, fordi det er meget svært, når I nu på arbejde, når man er fri 15-20, og så skal være der 10 minutter senere, og det tager 5 minutter at gå hjem. Så. Men det er i hvert fald det, jeg skal spise til frokost, og så tror jeg bare, at jeg spiser en proteinbar eller proteinshake deroppe, bare for at bruge mit all-in på noget. Og jeg kommer nok til at være rigtig sulten, for jeg er rigtig sulten nu. Og 4 toast kommer ikke til at mætte mig. Arbejdstid. Så er jeg kommet tilbage fra arbejde. Klokken er lidt 7 nu, og jeg skal lige til at pakke til fitten. Så er vi skiftet til som I kan se, så er vi skiftet til spejlerflekskamera. Jeg skal lige til at vælge mit outfit. Jeg ved ikke, om jeg skal træne i Gymshark bukser, eller jeg skal vælge at træne i nogle tights. Det er lidt varmt, men jeg føler lidt for at træne i nogle Gymshark bukser, selvom det vil være bedre at træne i tights, når jeg skal squat og sådan noget, fordi jeg føler lidt, at mine knæbind passer bedre på tights, end de gør på Gymshark bukserne her. Men jeg tror nok, jeg vælger at tage tights på, fordi det er bare generelt rarere på, når jeg skal træne ben i alle øvelser. Så bliver det den, og så bliver det nok
en eller anden t-shirt. En eller anden basic t-shirt. Og så bliver det mit outfit for the workout. Forhåbentlig kan jeg samle pant nok til en ekstra, for jeg har ikke nok penge på mit kort, tror jeg har 1,5 kroner eller sådan. Det er ikke så utrolig meget. Og så tror jeg, jeg vil begynde at skrive ned i den her bog her, man kan sige en plan, eller hvad jeg skal til dagen efter. Så jeg har sådan en set schedule for, at jeg skal lave dagen før og dagen efter. Forhåbentlig det kommer til at hjælpe mig en lille smule med at redigere videoer. Og sådan prioritere min tid på den rigtige måde, så jeg har tid til at lave videoer og ikke skipper nogle dage. Ej, hvor er den egentlig ulækker, den her, hvis man kigger på den. Så kigger jeg sådan sådan skinner på. Nej. Du har den her. Nå? Du har den her. Nej. Sikkert? Der er en bomme nede i. Der er vitterligt ikke nogen ting i. Jeg tog den fra skabet. Det var noget. Nå, det skulle være nicht. Fuck. Jeg glemte, jeg havde tændt det samme til 9 kroner. Det gør godt med. Du droppede lige røven til sidst på mig. Ja, jeg ved det godt. Det ved jeg ikke, han kunne have Kom. Kunne jeg gerne? Skal jeg bare prøve? Så siger du fuck, og så går det. Hold nu, han er ikke blevet lavet i øjet. Op! Kom der. Op, sæt. Fuck ja! Det var rigtig hårdt det der. Recap af dagens træning. 140 squat. Kom ud af ingenting. Jeg har været syg, jeg har ondt i hovedet. Min mave er fuldstændig mærkelig, fordi jeg ikke har haft noget fast føde i mig. Egentlig ud over noget toast. Så det var positivt overraskende, at jeg lige fik 140 op. Det var godt nok en hård rep. Altså det var sådan helt sindssygt.
Og jeg stod også lidt for længe med den på nakken, men jeg skulle lige ramme mit drop med musikken. Så. Men det gik godt, den kom op. Det var pisse hårdt. Men jeg synes, jeg kiggede efter igen på videoen, synes jeg egentlig, min ryg holdt sig forholdsvis ret. Og jeg kom helt klart under 90 grader, så det var også helt fint. Og så lavede jeg to gange supersæt med noget white stand sumo dumbbell squat, supersæt med noget bare standing lunges. Og så gjorde mit hoved fundt, så jeg kunne ikke lave mere. Så det var egentlig træning for i dag, så nu skal jeg bare hjem og spise nogle tortillas. Slap af. Jeg har ikke nogen lektier for til i morgen. Jeg har A til i morgen hele dagen, så skal jeg bare skrive. Så det er jo hyggeligt nok. Vi skal rende en hel masse, vi er langt bagud, så fuck det. Men jeg skal bare hjem og slappe af nu, for jeg har ondt i hovedet, og så skal jeg nok også tidligt i seng, for jeg har ikke sovet særlig godt. Så. Men god dag. Positivt overrasket over en ny PA-squat. Hvis I stadig ikke følger mig på Snap, så are you missing out. Det er der, jeg laver alle mine nyheder. Allerførst, kan man sige, så husk at mig. Det kan ikke fint. Mexican style. Det her det vil blive det sidste klip i den her vlog. Jeg har lige siddet og set noget Top Gear, mens jeg har spist min aftensmad, hvilket var 2 tortillas. Dejligt lækkert, min livret. Så nu vil jeg gå ind og alle klipsene over fra deres vlog over på min lillebrors computer. Så vil jeg tage et bad, så vil jeg forhåbentlig lige snakke med min kæreste en lille smule. Så vil jeg gå ind og redigere videoen, og så vil jeg gå i seng. Jeg kan ikke nå at render den i dag, fordi det tager lang tid. Så det vil jeg forhåbentlig gøre i morgen. Måske sætte den til at render i morgen tidlig, inden jeg tager afsted i skole. Det vil nok være den bedste ting at gøre. Så kan jeg nok få den uploadet lidt senere på dagen. Forhåbentlig 14.30. Men det er i hvert fald min plan her for aften. Forhåbentlig har min stemme en lille smule bedre i morgen. Den har været lidt hæs her til aften, så jeg behøver helst ikke have, at den bliver værre, fordi så kan jeg ikke sige noget overhovedet. Men det er vel som sagt det sidste klip i vloggen, så jeg vil gerne sige mange tak, fordi I gad at se med. Hej.